Jeg tænker, hvad er det du på? Hvad? Hvor man lige kom hjem, hvor du var totalt træt, og så er det vist det eneste, der hjælper. Undskyld. Ej, det var vildt. Ej, sorry. Ja, stop så. Hvad fanden? Der er noget derude. Hvad fanden er det? Lige stået op og fløj ud af sengen og vender mit vækbur om. Klokken er kun 1, så det er jeg glad for. Den blev 3 i går. Halv 3 i går. Det er lidt for meget. Ja, det skal ligge med en dobbelt espresso. Jeg skal nødt til at lave en. Lige så glemmer jeg komme ud og hænge mit vasketøj op. Det vil jeg ikke kunne, hvis ikke jeg drak en dobbelt espresso. Her ved maskinens ende starter en stor snefyldt badune. Ser en vej, som aldrig ender, fører til noget ukendt. Bevæger sig lidt hen i frygt, krig. Pludselig 10 meters gåtur. 10 minutters gåtur fra mit hjem. Pludselig er jeg afskærmet fra alle store veje. Bliver ramt af små klatter af remnants. Don't know that voice in Danish. Efter det der engang var den store skovbrand, som dækkede hele kloden. Danmark er klart et land, som er lider under islandization, tror jeg de kalder det. Og det er jo fordi, at vi har små klatter af skov. Små klatter af skov. Og så har vi masser af marker og golfbaner og veje og byer. Og ja. Og det har jo fjernet meget af det vilde habitat, så vi oplever den danske flora og fauna er rimelig udpint og rimelig fattig. Det er en tid, hvor alle arter må holde sammen og finde den bedste vej ud. Klart i gang, men vi har så også 80% af befolkningen, som har det fint med at gå på arbejde og tænke på deres egen røv. De har fået fortalt, at det er hårdt. Det skal være hårdt. Og vi har en stor robot.